Moder jord, jeg er hjemme. Hvad for noget? Jeg siger, moder jord, jeg er hjemme. Hvad siger du? Jeg siger, moder jord, jeg er hjemme. Hvad siger du om min mor? Det er ikke, der er ikke noget med din mor gør. Hvad var det, du lige sagde? Siger du, jeg lyver? Hvad siger du? Siger du, jeg lyver? Nej. Siger du, jeg lyver? Hvad siger du så om min mor? Hvad? Du sagde lige noget om min mor. Siger du, jeg lyver om, hvad jeg lige hørte?